hedder Haga, og det er et mindre klassicistisk slot, opført i 1804 i en stor park, der blev anlagt sidst i 1700-tallet. En park, som Bellman beskriver så smukt i den meget populære sang Fjeril Vingard syns på Haga. Haga ligger i Uppsala, der er Sveriges ældste universitetsby samt domkirkeby med ærkebispesædet. Og slottet er i dag nyindrettet som bolig for kronprinsesse Victoria og prins Daniel, som blev gift her for nylig. Omkring 1848 skrev Gunnar Wennerberg Glunderne, en sangcyklus om studenterlivet i Uppsala, personificeret ved den ældre student Magisteren, det er Leif, der synger den, og den yngre student Glundan, og det er Bjarne, der synger ham. Og vi skal nu høre om, hvor smukt månen lyser på slot, kirke og omegn, og om, at man lige kan nå nok en øl på sværshusholderen Lamby. Og det skal selvfølgelig være en porter. Sangen hedder også En månskinsnat på Slotsbakken, og værsgod til Glunderne. Har du hørt min malør i dag? Den var sendt af hin onde. Jeg har hørt det mindste græn, altså lossat din tunge spand. Ja, men inden en, jeg måste ha noget at drikke. Okay, men då, det er så underbart vejr. Kan vi ikke gå på Slottsbakken og titta på månen? Ja. Så kan en vi... kort stund. En kort stund bara. Då kan vi dricka hos Lamby. Se. Herre min Gud, vad den månen lyser, se vilken glans över land och stad. Himlen är klar. Vær stjerna myser, vældig i modus ned og vinker glad. Der kommer Sirius, der Orion, der plasker svanen i dens bad. Herre min Gud, hvad den månen lyser, se hvilken glans over land. Varenda ruta blixtra som bor dem en edelstin. Tänk dig vid tornet en prins med luta, flattrande locka och charmanta pyr. Och i ett fönster Cecilia Vasa, bländande skön. Blixtra som bor den i nederstin. Högt och förklarad i månens strimma, kyrkan ser reser över trä och hus. Märk vittets fot, vilken nattlig dimma, och kvistets spetsa, vilket härligt hos Lamby, både så här dags är det gott. Var finns en punkt ut i Sveriges rike, där man om natten har så lycklig låt?
tillbaka till landet. Ja, nu får du vara.